fortælle, hvad I har lavet. Altså, vi har lavet sang, og den hedder Hvorfor rejste du for mig? Ja, og så har vi så lavet den sammen med Mads Mils far Kim. Ja. Ja, og det hele startede med, at vi gik rundt ude i skolegården, altså, og så rappede vi, og så ringte han, og så ringede jeg så til Karl en dag, og spurgte om han kunne lege, og det kunne han så. Og så viste jeg så Karl et tommesæt, og så startede det hele. Og så da vi skulle til at finde på noget sang, så fandt vi nogle idéer der, så. Altså, så øvede vi lidt nede i Mads Mils kælder, og så spillede lidt, og så skrev vi teksten, og så spillede vi også, så skulle jeg så hjem, men så aftalte vi, at på mandag, altså det var i vinterferien, nu mener jeg i påskeferien. Ja, næste mandag, så lavede vi videre på sangen. Så Kim, han er skolelærer, så gik vi ind altså ved musiklokalet. Så lavede vi så sammen der. Og det kommer nu. Der ligger et brev med en masse ord.
spørge om en ting. Har I øvet sceneshowet også? Hvad er det der